Gruppen har cirka et år på banen. Vi startede i marts 2009, og formålet med VL87, som alle andre steder i Danmark eller i udlandet, er at skabe en platform for ledere. I vores tilfælde er det danske ledere, som repræsenterer danske, brasilianske eller andre internationale virksomheder. Og platformen er jo, at vi udveksler erfaringer, og så er det her så i en brasiliansk kontekst. Brasilien er nok kommet både senere ind i krisen og tidligere ud af krisen. Det er jo, hvad pressen skriver, og jeg tror også, det er det, som vi fornemmer for virksomhederne hernede. Der har været stor forskel på, hvordan industrier er blevet ramt, og enkelte virksomheder afhængig af deres udgangspunkt. Men generelt så har krisen nok ikke kradset lige så hårdt i Brasilien, som den har i Danmark, for eksempel. Jamen, situationen er god. Der er grund til optimisme. Økonomien i Brasilien går fremad, og der er tro på vækst. De rigtige ting er på plads, både politisk og økonomisk. Så der er grund til at have tillid til, at Brasilien også ved de kommende år vil have et stort potentiale for stort set alle virksomheder. Ja, Brasilien har følt mere effekten af krisen ved, at deres samarbejdspartnere har følt krisen meget hårdere, end de har. Og når man er en eksportbaseret økonomi, jamen, så føler man også krisen. Men lokalt i Brasilien har der ikke været en krise som sådan. Der har ikke været nogen bankkrise, der har ikke været nogen arbejdsløshedskrise. Faktisk er arbejdsløsheden på vej ned igen i Brasilien. Jeg tror, der er ingen tvivl om, uanset om man har haft en hård medfart i krisen, eller om man er kommet sådan blødt igennem det, eller for den sags skyld, der er også nogen, der har haft vækst, og som har været heldige og dygtige til at komme godt igennem det. Så har 2009 selvfølgelig været et år, som har rystet lidt i grundvolden, når man har lige skulle se tingene an. Men i Brasilien har vi allerede fra midten af året kunne se en god fremgang i 2009, og jeg tror, at de fleste virksomheder går ind i 2010 med et meget positivt perspektiv. Også fordi Brasilien investerer meget med VM i fodbold i 2014, nu OL også i Rio de Janeiro i 2016, så er der rigtig gode perspektiver, som selvfølgelig bliver sat i gang stort set med det samme. Også fordi, at man er ikke nået lige så meget ned i kulkælderen med hensyn til fremtidsudsigter, som man har i Europa. Brasilien er fuld fart frem, og det bliver det i hvert fald i 2010 også. Jeg tror, det kommer til at se rigtig godt ud. Økonomien i Brasilien er groende, og der er en udvikling, både politisk og økonomisk, som gør, at der er grund til at have optimisme om, at alle industrier, specielt consumer goods i Brasilien, vil gå en god fremtid i møde. Hvad er det, Brasilien har gjort anderledes end alle andre lande, siden det går så godt her? Jeg tror ikke, Brasilien har gjort noget anderledes. Brasilien har bare fundet det potentiale, som virkelig er i landet, og er nu i gang med at udnytte det. Blandet en befolkningspyramide, som gør, at man nu vil komme ind i en årrække, hvor der er mange mennesker i den arbejdsdygtige alder, og ikke særlig mange mennesker, som er ældre eller yngre. Og derfor har man nu en gylden periode, hvor der er en meget stor arbejdsstyrke, og forholdsvis få at skulle forsørge for den. Der er nok stor forskel på, hvordan man ser på innovationen i det. Der er mange, der har været nødt til at vende deres omkostninger og analysere deres go-to-market strategy. Og det er klart, at i sådan en proces, så finder man altid ud af nogle nye måder at gøre tingene på. Jeg tror ikke, der er nogen virksomheder, der har lavet voldsomt om på den måde, de har gjort forretning i Brasilien i 2009 som funktion af krisen. De har måske stoppet op og kigget tingene igennem. Og så er det klart, så kommer der altid nogle nye gode ting ud af det. Det har vi også diskuteret i VL87 sammenhæng, og der har været nogle rigtig gode eksempler på virksomheder, der som i en brasiliansk kontekst har kommet med nogle rigtig gode idéer til, hvordan tingene kunne gøres anderledes, og som er blevet brugt også andre steder i verden. Jeg tror faktisk, de virksomheder, jeg har talt med, de har skåret rigtig hurtigt ind hernede, fordi der er nogle anderledes, hvad jeg har hørt, nogle anderledes konstellationer med fagforeninger og sådan noget. Man skal være rigtig hurtig på aftrækker hernede, og så når først beslutningen er taget, jamen så kører man efter dem. Jeg tror, at deres reaktionstid faktisk har været meget hurtig. Måske også fordi man har kunne kigge fra Brasilien herude i andre dele af verden, og kunne se, at okay, der er altså en snebold i gang her. Vi mærker den ikke så tungt endnu, så man har måske haft et lille forspring på at kunne rette nogle ting til. Hvad med Brasiliens historik af at være så meget turbulent økonomi?
Vurderer du, at det har hjulpet Brasilien i denne her krise? Bestemt. Ikke mindst, altså det drejer sig helt fra bankerne ned til den enkelte forbruger, den enkelte person, som har lånt penge. Man har været vant til, at der har været ekstreme udsving i landets økonomi. Når jeg taler med brasilianere, så siger de, at krisen denne gang er langt blødere, end den var for, jeg mener, det var 7-8 år siden, da den ramte sidst. Ikke nogen konkrete udover at skære omkostninger, men der er nogen, der er lidt sjovere end andre, kan man sige. Det er igen på et lidt mindre niveau, men inden for min industri, hvor man arbejder med folks hjem, og hvor man arbejder med indretning, der har det været et meget stort fænomen gennem lang tid, at man skjuler alle sine ledninger, man skjuler alting i sin indretning, for eksempel audio-videoudstyr. Det seneste, jeg så til en lancering i sidste uge, det var det ypperste inden for integration af en vinkælder. Man kan simpelthen bygge en vinkælder ind som teknologisk, både med fingerprint og security og alverdens ting. Den kan fortælle dig, hvornår din vin skal drikkes. Den kan hooke det op med, hvis du har et sommerhus, hvad der ligger på lager derude. Og det er igen for at signalere, okay, vi står ikke stille, vi tænker nyt. Det er måske et lidt søgt eksempel, men det er meget skægt, fordi det viser den positivisme trods negative røster i medierne om, at man skal altså tænke nyt hele tiden for at få solgt mere til den enkelte kunde. Altså, man skal arbejde lidt hårdere og lidt mere kreativt. Et forholdsvis uhørt eksempel, kan man sige, for en børsnoteret virksomhed, er, at en stor international agrobusiness virksomhed har været ude og få deres distributør i Brasilien helt tæt ind til sig og arbejder simpelthen med stock options programmer til distributørerne på løbende basis, som man kender det fra medarbejdersammenhæng, hvorved at den her virksomhed har formået at få trukket deres distributør endnu tættere til sig og skabt en loyalitet og en fremgang i omsætningen, som er over, hvad deres marked ellers har fået i 2009. Et hurtigt eksempel, som jeg lige sådan kan komme i tanke om nu, kan være inden for retail-sektoren, hvor der er nogle af de store kæder, nogle af de største, som sælger til måske middelsegmentet her i Brasilien. Tidligere har det jo været sådan, at når man kan afbetale på sin kreditkort hernede, og så koster det et eller andet gebyr, man betaler hver måned for, at man egentlig låner pengene. Man får produktet med det samme. Det seneste, jeg har set, som jeg tror må være et resultat af den her krise, trods alt også er i Brasilien, det er, at jeg så et tilbud forleden, hvor hvis man var kunde i den her butik og havde et kundekort hos butikken, så kunne man afdrage, eller man kunne faktisk købe produkter. For eksempel, hvis man købte det for 100 realer, så kunne man afbetale dem over 17 gange. 17 parceller kan man betale. Det vil sige, at produktet faktisk først fuldt er betalt efter 1,5 år. Det er da noget af en kredit, må man sige. Altså, jeg tror, man skal nok have en længere... Man skal have lidt mere tålmodighed og en længere tidshorisont for at sikre sig, og nu taler jeg specielt om Brasilien, for at sikre sig, at man ikke mister en position, som man har arbejdet sig frem til. Det at tage meget kortsigtede beslutninger om et eller andet, vil normalt ikke være en god idé i et marked, som over de næste mange år vil være et kraftigt groende marked. Og derfor, hvis man mister markedspositionen kortvarigt, jamen, så vil det være svært at komme tilbage igen. Jamen, jeg tror, at krisen måske, som det jo er blevet blæst ud mange steder i et par år nu, at de nye emerging markets ikke bare er fremtidens markeder, men der er også mange, der lægger produktion, også R&D og andre aktiviteter ud i det her markeder. Og det er klart, at der lærer man også noget. Og i takt med, at Brasilien som eksempel vokser og er kommet godt igennem krisen, jamen, så kan man sikkert lære en hel masse ting hernede fra. Så selvom man har sit hovedkvarter i Europa eller USA, jamen, så kan det være, at fremtidens markeder også allerede nu skal være med til at forme fremtidens businessmodel, og man ikke eksporterer en europæisk eller amerikansk businessmodel til Brasilien. Det kunne være, at det også kunne være omvendt. Så prøv at lære mere af de her markeder, om det så er Brasilien, Indien eller Kina. Selvfølgelig med det filter, der skal til for at forstå de specifikke udfordringer i landet. Men der er mange gode modeller, der er mange gode initiativer, og virksomhederne får nogle rigtig gode læringer ud fra de her lande, hvis man fokuserer på at sætte det i den rigtige kontekst.